hold består altså af nummer 45 Ambus Anderberg, nummer 46 Niklas Hensala Udgaard, nummer 47 Tanja Jensen, 48 Arne Lundgren, 49 Kanerva, nummer 51 Maninen, nummer 52 Mongourget og 53 Robert Køller. Nummer 40 har knækket sadlen, vi kører knækket. ABC lige det forhjul, ABC lige det forhjul, står lige ved. Kolokrig og rival til at få bolden i feltet oppe fra højde. Ryg nummer 99, ryg nummer 99, Amager, ryg nummer 99, Amager. Den neutrale plads, vi er optaget af den rytter. Ryg nummer 33, hvad er det? Bornholm Mellemborg, ryg nummer 33. Vi har benyttet af en neutral service nummer 33, vi er i gang med nummer 40. Det er baghjul. Nu, så på rytter i front, ryg nummer 14 og ryg nummer 15 med en afstand på 1 minut og 27 til ryg nummer 9. Efterfulgt af 4 mand, som er 2 minutter efter rytterne i front. Så kommer der igen 2 ryttere, som er 2 minutter og 20 efter, og efterfulgt af en enkelt mand 2,5 minutter efter. Væk fra den rytter, nu! Poulsen, han har en præmie til dig. Og her har vi altså vinderen af grusspurterne. Han er
blevet tørt, så vi kan se, at han er ikke alene. Her har vi altså Jannik Jensen øverst fra Bliss Merida, altså en hollænder fra det svenske hold, Bliss Merida-holdet. Skal vi give ham en hånd? Vinderen af grusbolerne, Jannik Jensen.